Nå, hvor så du den henne? Var du hjemme ved Frederik? Nej, det var hjemme Simon E. Han havde fået en masse ældgamle film med sin storebror. Så gammel er den vel heller ikke. Hvad kan den være fra? En 97? 98? Det var dengang, mig og mine kammerater, vi var dybt forelsket i Liv Taylor. Ja, 98 er det ikke også rimelig gammelt. Det er ældre end mig, far. Ja, okay da. Men hvad synes du om den? Kunne du lide den? Ja, den var vildt god. Og Bruce Willis var ret sej i den. Men jeg forstår ikke, hvorfor Armageddon altid skal vise som noget negativt. Far, tror du virkelig, at alle mennesker tror på, at verdens undergang sker på den måde? Altså ligesom i filmen? Tja, dem der tror på den i hvert fald. Men de har desværre en tendens til at bygge for meget på. I filmen. De bygger op, og de bygger ned. Far, jeg kan ikke høre dig. Ej, far, sig lige igen. Sig lige. Hjælp mig lige. Jeg kan ikke rigtig sige noget, jeg er svimmet. Hjælp mig. Far, hvorfor snakker du bare videre? Jeg kan ikke høre dig. Men hvorfor så ikke vente? Som du selv siger, så ved I ikke, om han har ventet så meget blod af ham. Hør. Det er min søn, og det er derfor mit valg. Det er Christians valg. Og hvis Christian vælger at give os lov til... Nej, det kan simpelthen ikke komme på tale. Bibelen siger unægteligt, at vi skal afholdes fra alt slags blod. Far? Hvis ikke vi gør noget nu, så mister vi ham. Far? Christian har mistet alt for meget blod. Far, hvorfor svarer du mig? Og vi kan ikke operere ham i hans nuværende tilstand. Vi er heldige, at han stadigvæk er hos os. Men vi kan ikke vente ret meget længere. Nej, Mads. Der må der være andre muligheder. Christians eneste chance er at få. Ja, så er det den sidste på vores vej, hva'? Så, færdig. Farvel, din lille orm. Jeg er hjemme og spise den, far. Christian! Maria! Christian! Jeg troede, vi ville miste dig. Og de skal bringe alle eders brødre fra alle folk som gave til Herren, til hest, til vogns, i bærestol, på muldyr og kameler, til mit hellige bjerg Jerusalem, siger Herren. Ligesom de nye himle og den nye jord, som jeg skaber, skal bestå, for mit åsyn lyder det fra Herren. Således skal eders afkom og navn bestå. Forstår I det? Nej. Det der er i det, det er, at på et tidspunkt, så kommer Jesus her ned på jorden og udsletter alt det onde. Og så vil han simpelthen lave et paradis for os, der tror på Jehova.
Det er dig, der vælger os fra. Det er min søn, og det er derfor mit valg. Det er Christians valg.